Dagens første gæst er Ronny Skov. Han er en sød fyr på 32, single og ejer af egen lejlighed. Til daglig spiller han guitar og daily vlogger og har en kat ved navn Sofus. Hans YouTube-kanal hedder Ronny Skov. Tag da lige og smut ind og subscribe. Ronny Skov, mine damer og herrer. Ronny Skov. Dagens anden gæst er Sofus Granlund, aka Fudde. Han er en sød fyr på 19, single og ejer egen bil. Til daglig træner han i fitness og dailyvlogger og har en ven ved navn Favik. Hans YouTube-kanal hedder Fudde. Smut ind og subscribe. Fudde, mine damer og herrer. Fudde. Show, Norges sprogquiz. Velkommen til. Jeg er jeres vært, Dennis. I dag har vi lavet sprogquiz. Vi har taget to gode gæster med, som tilfældigvis lige er i Skagen. Ronny og Fudde med i dag. De skal simpelthen svare på... Der er tre runder. Jeg tænker bare, at vi kommer i gang med første runde. Okay, drenge. Første ord, det er... Cloning. I får 30 sekunder til at skrive på det papir, hvad det betyder. Gå i gang. Okay. Vi kører. Fudde, hvad har du skrevet? At man er klog. Altså klog. Hvad har du skrevet? En klog person. Det er desværre forkert. Nej! Cloning betyder idiot. Så der er desværre ingen point den her gang. Men det kan være det næste. Bliver. Det synes jeg også bare, vi skal gå i gang med. Næste ord, det er kaut. Og I har 30 sekunder fra nu. Ja, Ronny han blev først færdig, så jeg tænker, vi tager ham først. Jamen, så cut out dog. Så det betyder sådan, gå væk med dig. Sådan, hvis der sidder en eller anden irriterende person ved siden af dig. Jeg har skrevet pas. Pas? Ja. Det er sgu ikke pas. Satan. Det er heller ikke dit. Er det ikke? Ah, fuck, man. Det er selvfølgelig, altså, som overfører betydning. Besværligt. Noget, der er træls at gøre. Noget, der, hvis man for eksempel skal slå græs, og så gør sådan her. Slå græs sådan. Det er besværligt. Akavet. Det er sgu cut. Ja, okay. Ja. Så, fuck. Stillingen er 0-0. Og næste ord, det er brætvorn, eller brævorn. Og 30 sekunder, de starter nu. For det! Hvor er vi hen? Det var 30 sekunder. Vi starter med Fudde den her gang. Brystvorte. Nej, men dig, Ronny. Jeg tænker, det er en røvvorte. Altså, du, bræt, det tænker jeg, det må være sådan en toiletbræt. Og så lorte, ikke? Så bliver det så røvvorte. Det er svært forkert. Begge to. Kæft, det betyder en prallende person. Ja, okay. Ja. Jamen, det vidste jeg godt. Så stillingen er, kan I sige selv? 0-0, du. 0-0. 0-0. Ja. Så det næste, det er pøle, eller pøl. Og det starter nu. 30 sekunder. Så. Oh, 1, 2, 3, 4, 5. 30. Så Ronny, hvad siger du? Jeg er sådan en cringe person, sådan en lidt nøjeren type der. Hvor er det? Vand. Vand? Det er svært forkert begge to. Nej! Det betyder, at man skulle slås. Skulle pøl. Og en bølle, ja. Så lige få en... Stillingen stadigvæk. Pisse spændende. 0-0. Okay, så er vi nået til sidste ord i første runde. Det er... Pong. Og jeg er 30 sekunder at starte lige nu. Er det ikke det der, vi kører der? Sjællænder, mine damer her. Starter med Fudde. Hvad siger du? Det er lort. Tæt på. Hvad siger du? Bordtennis, pingpong. Det skulle man tro, men det er desværre forkert begge to. Det er et skældsord for et dumt svin. Den synes jeg skal have point for, den der. Den var for tæt på. Det var den der. Nej, det var den der. Det var den der. Stillingen er 0-0. Og det var runde 1. Nu kører vi over til runde 2. Som kommer lige her.
Så er runde to. Sætninger på nordjysk, eller vendinger, hvis man kan sige det sådan. Tænker bare, vi skal i gang. Er I klar? Ja, vi er klar. Giv mig lige et kampråb. 1, 2, 3, jysk. Yes, og det første linje vending, det er tag lige og høg af hak. Høg af hak. Tag lige og høg af hak. Run A, du starter. Jeg tager en slapper, ikke? Close. Tag dig sammen. Det er desværre forkert. Ej. Øj. Det betyder, tag lige og flyt dig. Åh oh, ja. Det er sådan i bussen der, så. Ja, lige præcis. Gør lige højt dig. Ja. Stillingen er stadigvæk 0-0. Det er fandme spændende i hvert fald. Det er tæt på. Er I klar til anden linjevending ting? Den her, den er lidt svær. Det kan være, I har hørt den før. Det er Jenne Gur sager. Jenne Gur sager. Det er fandme spændende, der. Det er fandme spændende, der. Må jeg se, at I er meget koncentreret lige nu. Fuck, jeg ved ikke, hvad jeg skal skrive med. Okay, vi starter med futte. Pas. Pis. Ja. Det betyder ikke. Ready. Det er gode sager. Det er rigtigt. Stillingen er. Stillingen er. Lige panden. 1-0 til Ronny. Og vi skal hurtigt videre til det næste, som er bræt lige bosen op. Åh, der bliver skrevet, der bliver skrevet, der bliver skrevet. Starter med Ronny. Træk lige de der bukser op. Altså sådan en hiphopper der, der går med bukserne helt nede. Få det. Træk lige blusen op. Hej. Hvad? Nej, det er sgu... Hvad? Det er bare i ånden, du. Men altså... Nu skal I høre. Pointet går til Ronny! Ej, for helvede, mand! Det betyder... Har I aldrig hørt om at brætte bukserne op? Jo, det er på en anden sportsko, man skal lige trække bukserne op. Hvor har du hørt det henne? Den har du sgu da haft i din quiz før. Prøv at se, man. Han sidder og snyder, mand. Det kræfter mig ikke i orden, det der. Det er jo ikke gulddannis. Det er mig, der er gulddannis-fan, jo. Jamen, du må sgu ikke sidde og snyde sådan der. For god ord og orden, så bliver stillingen 1-1. Hey! Så går jeg. Han kræfter med snyder, mand. 1-1. Og jeg kan sige, jeg glemte lige at sige. Ja, Ronny har set en masse jyske videoer. Det var ikke det, jeg ville sige, men altså... Snyder, mand. Det, jeg ville sige, det var, at præmieren i år, eller i den her quiz, de er fede, så... De er tændte. 1-1, mand. Kom okay. Så. Nu kommer der en svær ændring. Er I klar? Vi er så klar. Test. Aha, mød tolle. Er I klar? Vi starter med Fude. Jeg har mødt tolle. Ja. Og Ronny. Jeg har mødt tolle. Mød tøjet. Tollen. Tollen. Det er desværre forkert, begge to. Det betyder, at jeg har det meget roligt. Jeg er meget tålmodig. Den er hardcore. Finder I kun her på Gudlandskanalen. Hardcore. Nordjysk sprogquiz. Er I klar til den sidste? Yes. Det er noget brokken ski. Og jeg tæller ned. 1, 2, 3, 4. Eller tæller op. 1, 2, 3, 4. 5, 6. Er I klar? Ja. Okay, det er fandme spændende nu, fordi altså, der står 1-1. Og hvis man spørger Ronny først, hvad tror du så? Den er lort. Tæt på. Hvad siger du? Du skal ikke brokke dig. Det er så forkert begge sammen. Det betyder, det er noget rod. Tæt på. Det betyder, at der står 1-1. Og vi skal til sidste runde, som er sådan def af de her smukke drenge. Så jeg synes bare, vi skal komme derhen. Så er vi kommet til tredje runde med Fude og Ronny. Og de skal simpelthen lægge arm, fordi de begge to er rimelig handicappede bygger der med hensyn til deres arm. Så tager vi nogle to runder. Jeg tænker bare, at vi skal komme i gang. First round. Er I klar, drenge? First round. 1, 2, go! Der er gang i den. Oh! Hvad vandt? Det så jeg ikke engang.
For helvede, mand! Det var Ronny, ikke? Det var Ronny, ja. Ronny! Der står 2-1 til Ronny. Nu er der pres på mig. Klar? My bro. Anden runde. Er vi klar? 1, 2, 3, nu! Fuld vand! Det betyder så... Er det sådan noget, man gør i Nordjylland? Er det, det, arm, eller? Det er skik. Det er sådan, man mødes. Jeg skal hente nogle præmier, fordi at de begge to har vundet, så I må lige finde ud af, om der skal have hvad, tænker jeg. Ja, jeg glæder mig. Så vent, I vent I bare her. Yes. Jeg henter dig lige. Fedt, mand. Ja, det var da tæt en, den der var det, ikke? Oh, den sveder man i håndledet den sidste der. Men han lukker øjnene. Åh nej. Hvor er du med mig nu? Det er en cheeseburger, mand. Ej, det er fandme storartet, den der. Hvor er den fra? Den er for tidlig i dag. Ej. Er den for tidlig i dag? Ja. Du må godt varme den, hvis det er. Åh, det er altså konge, det er. Og så sådan en salathoved. Min legendariske salat. Ej, den er så dig, Putte, der. Det er jo din salat, den der. Så kan I lige hygge jer med sådan en dag. Ej, men altså, gud, Dennis, det, jeg må sige, det skulle have været en oplevelse. Det var det faktisk. Jeg er virkelig blevet klog i dag på det nordjyske. Det tænker jeg også. Det var også det, der var meningen. Ja. Så. Hvis det er, at I tænker, at jeg skal sende nogle andre YouTuber med i en anden nordjysk sprogquiz, så bare giv det noget. Hvad skal de give det? Like? Ja, like og subscribe. Husk at like. De sagde det. Det var ikke mig, der sagde det. Og alt det pjat der. Ja. Og alt det pjat der. Så kan I have det godt, til vi ses næste gang. Hey. Hej.